Hvorfor er det egentlig, at aboriginer ser ud, som de gør? Australske aboriginer formelt kom fra et eller andet sted i Asien for mere end 40.000 år siden. Den indfødte befolkning i dette kontinent har i lang tid udviklet sig i fuldstændig isolation. Aboriginer har mørk hud, krøllet hår, bred næse og en lidt fremspringende ansigtsknogler. Aboriginer-kraniet er meget karakteristisk med en kvadratisk kæbe og en meget udtalt pande. Forskere mener, at den australske aboriginer-civilisation dannede sig for 70.000 år siden. Mens forfædrene til europæere og asiater havde slået rod i Afrika og Mellemøsten uden at opdage yderligere af verden, så spredte forfædrene til australske aboriginer sig hurtigt. De var de første moderne mennesker til at rejse gennem ukendt land fra Afrika til Europa, Asien, for til slut at krydse havet til Australien. Det var en helt utrolig rejse, der må have krævet usædvanlige overlevelsesevner og mod. Australske aboriginer var de første opdagelsesrejsende, viser ny forskning fra en dansk DNA-forsker, Eske Willerslev, og en international forskergruppe, som har undersøgt en aboriginer ud fra en hårlok, som er 100 år gammel, og som i begyndelsen af det 20. århundrede blev doneret til en britisk antropolog. Forskere konkluderer, at aboriginer udskilte sig fra forfædrene til andre populationer for mellem 64 og 75.000 år siden. Her begyndte de deres lange vandring fra Afrika til Asien for at ende i Australien for ca. 50.000 år siden. De nuværende asiater stammer fra en udvandringsbølge, der skete langt senere. Vi kan prøve at kigge på nogle menneskearter, som levede før. Homo habilis eksisterede mellem 2,4 og 1,5 millioner år siden. Bagsiden tænder er betydeligt større end i moderne mennesker. Den gennemsnitlige hjernens størrelse var på 550 kubikcentimeter. Prøv at tænke på, at den normale mængde af hjernen hos det moderne menneske er 1400 kubikcentimeter, altså næsten halvt så småt ved Homo habilis. Habilis menes at have været omkring 127 cm høje og veje omkring 45 kg i vægt, selvom kvinder kan have været mindre. Homo erectus, den næste menneskeart af Homo erectus, som eksisterede mellem 1,8 millioner og 300.000 år siden. De har fremspringende kæber med store tænder, ingen hage, tykke øjenbrynsborer og en lang, lav kranium. Homo habilis findes kun i Afrika, men erectus var vidtrækkende og er blevet fundet i Afrika, Asien og Europa. Erectus havde en gennemsnitlig højde på 1,5 til 1,8 meter. Mængden af hjernen nåede 900 til 1200 kubikcentimeter, som er større end den er for Homo habilis, men noget mindre end den er for Homo sapiens og neandertaler, som vi fortæller nærmere om bagefter. Som sagt, den normale mængde af jern hos det moderne menneske er 1400 kubikcentimeter. En af de ældste skeletter nogensinde fundet i en 1,5 millioner år gammel eksemplar
En teenager mandlig, kendt som Turkana-boy, kan have vokset op til 1 meter 85 centimeter høj som voksen. Undersøgelse af Turkana-boys skelet viser, at Erectus kan have været mere effektiv til at gå end moderne mennesker. Erectus fremstillede aktivt stenredskaber, brugte skind som tøj, boede i huler, brugte ilden og praktiserede kannibalisme. For omkring 1,9 millioner år siden var Erectus begyndt at lave mad på bålet. Uddødelse af Homo erectus. Indtil for nylig mente man, at Erectus uddøde for omkring 300.000 år siden. De seneste resultater viser dog, at de i udkanten af områder kunne overleve til ankomsten af moderne mennesker. Nu er det menes, at den sidste bestand af Erectus gik uddød som følge af udbrud af Tobo supervulkan for 74.000 år siden. Supervulkan er en vulkanudbrud, som kan føre til klimaforandring på planeten. På jorden er der omkring 20 kendte til videnskab supervulkaner i dag. I gennemsnit opstår udbrud hver 100.000 år. Andre forskere mener, at den seneste Homo erectus uddøde i Indonesien for 27.000 år siden. Kan aboriginer egentlig være lidt Homo erectus? De har analyseret mtDNA og Y-kromosomprøver fra aboriginer. Resultaterne tyder på, at de australske aboriginer er efterkommere af den samme indvandrergruppe, der forlod Afrika for 50.000 til 70.000 år siden og befolkede Europa og Asien. Mindst fra den lille antal prøver analyseret for denne undersøgelse, synes der ikke at være noget DNA-bidrag fra Homo erectus. Neandertaler. Neandertaler eksisterede mellem 230.000 og 30.000 år siden. Neandertaler, hvis spor er fundet i Europa og Asien, de opfattes enten som deres egen art eller som en underart af Homo sapiens. Neandertaler var meget kraftige i forhold til nutidsmennesker. Det betød, at de ikke så nemt fik forfrysninger, og at de på grund af deres styrke kunne klare sig med grove redskaber i nutidsmennesker. Neandertalernes hjerner var nok gennemsnittet været større end nutidsmennesker, men på grund af neandertalernes kraftige bygning har den relative hjernestørrelse været omkring den samme som nutidsmennesket. De fleste fund er gjort i Europa og det vestlige Asien. Uddødelse af neandertaler. Neandertalerne forsvandt for omkring 30.000 år siden, og det var en periode, hvor klimaet blev koldere, og det gjorde det sandsynligvis vanskeligt for dem at overleve. De blev måske også udsat for en sygdomsform, som moderne mennesker havde bragt med dem fra Afrika, og som deres immunforsvar ikke virkede overfor. Kan vi måske være lidt neandertaler? Eller undersøgte DNA fra moderne mennesker har 1-4% neandertal DNA. Selvom der nok er sket blændinger, er det kun meget lidt af den gamle arts DNA, som har overlevet i den nye art. En nærmere genetisk analyse har vist, at neandertaler har samme gentype som de moderne mennesker. Dette gen har betydning for udvikling af sprog, så det kunne tyde på, at neandertalerne havde haft mulighed for sprog. Er aboriginer egentlig helt moderne mennesker? Faktisk er der ingen menneskelig art eller underart overalt i verden i dag, bortset fra moderne mennesker. Alle mennesker i live i dag er nært beslægtet,
Vi er alle nedstammer fra en lille gruppe mennesker, der boede i Østafrika mellem 200.000 og 100.000 år siden. Det er rigtigt, at australske aboriginer har en lille mængde Denisova hominid DNA. Det samme har Melanesians og mange folk fra Sydøstasien. Denisova er en ukendt menneskeart, som kunne have blevet foretaget af henholdsvis Homo erectus, neandertaler og de moderne mennesker. Men europæere har ligeledes en lille mængde neandertal DNA. Men ingen argumenterer, at europæere ikke er fuldt moderne mennesker.